Kan du huske den gamle lyt- og læsoplevelse, hvor man sad med et kassettebånd og en bog, og så kom der en lyd, når man skulle bladre i bogen? Hos TUK har vi genopfundet det koncept. Og alt det er muligt på grund af det her lille TUK-tag og TUK-speakeren, som vi selv har udviklet. TUK-tagget forbinder en fysisk bog med en tilhørende lydbog. Og nu kan jeg tage min TUK-speaker og sætte på bogen, og så læser den bogen højt. Velkommen til Lyt og Læs med TUK. Når du handler på tuk.dk, så får du altid den fysiske bog, 2 TUK-tags, så du kan forbinde lydbogen med den fysiske bog og en lydbog. Har du nu Fluen Ole-bogen derhjemme, så kan du faktisk nøjes med bare at købe lydbogen. Nu lægger jeg Fluen Ole i kurven og køber den. Fluen Ole lydbogen ligger nu i din TUK-app. Nu vil jeg vise dig, hvordan du forbinder Fluen Ole lydbogen til den fysiske bog. Jeg vælger Fluen Ole 2 til for lydbogen, og så holder jeg telefonen hen, og nu har jeg selv forbundet Fluen Ole lydbogen til den fysiske bog. Så fra nu af, når jeg sætter højttaleren på bogen, så læser den bogen højt for mig. Velkommen til Lyt og Læs med TUK. Når du hører den her lyd, så skal du bladre til næste side i bogen. God læselyst.